Der sker noget nyt hele tiden, når vi syr. Og lige for tiden, så er der bare meget fokus på afslutninger, og de må godt se lidt sportslige ud. Så i dag, der skal jeg vise jer, hvordan man får lavet en super flot hals i de her færdig konfektionerede ribkanter. Nogle af jer kan måske huske dem, da vi for mange år siden brugte dem også som polokraver. Så de er altså ribkanter, der er flot afsluttet i den yderste kant. Og det giver virkelig et flot og færdigt resultat, især hvis man kan få lavet den her spids, så det bare lige spiller. Og det skal jeg vise jer nu. Det jeg har forberedt her, det er, at jeg har klippet en bluse. Jeg har brugt det her Onion 2070, det er faktisk en kjole, men Onions mønster her har for mig den mest perfekte V-udskæring. Lige den der dybde, som ikke bliver for dyb og passer flot til ribkantstykkerne. Så det er udgangspunktet. Så har jeg klippet blusen, jeg har syet min skuldersøm, jeg har også syet min indsnit, det er der på denne her model. Og så har jeg strøget et lille stykke fliseline på her i min V-spids. Og efter jeg har strøget fliselinen på, har jeg markeret med en tus her, enten en vandopløselig eller en forsvindingstus, mit sømmerum. Det kan godt være svært at forudse, hvor langt man kommer ned i spidsen her. Når vi har en centimeter hernedad, så er det ikke bare en centimeter lige fra spidsen og ned. Det er altid et dybere punkt. Så det er vigtigt at få tegnet op en centimeter, og så markere tydeligt, hvor er spidsen. Fliselinen skal gøre, at vi får et stabilt punkt, når vi nu skal klippe helt op her senere. Tænk altid på, når I syr bluser og kjoler, at halsen, det er den, man bearbejder lige efter, man har lavet sin skuldersøm. Der er altså ingen ærmer på, der ikke syet sidesøm. Fordi vi har nu et stykke stof, der ligger fladt. Det er ikke syet rundt endnu. Og så er det altså meget nemmere at arbejde med sin hals. Og i nakken har jeg lige en midtbag markering, så jeg ved, hvor midtbag er. Og så skal jeg så måle min strimmel ud til, hvor vid den skal være, min ribkant. Jeg tror, vi er til guld i dag. De her ribkanter findes i en smal og en bred udgave, og efterhånden nu i mange forskellige med guld og sølv og sort og hvid og marineblå og rødt. Så mange muligheder er der at vælge imellem. Jeg har foldet nu blusen, så den ligger her foldet i midt for og i midt bag. På den måde så har jeg halvdelen af halsudskæringen liggende i en fin, jævn bue. Og så lægger jeg simpelthen ribkanten på her, hvor den skal starte. Og så laver jeg de her små stræk, som der skal til for, at ribben falder pænt til her hen efter. Og på den måde måler jeg min ribkant op, og så får jeg altså en længde på ribkanten, som ikke bliver for kort eller for lang. Herom til midtbag, og det vil sige, så her bliver mit midtbag. Jeg markerer lige midtbag her, hvor jeg fik placeret, da jeg strak kanten ud til halsudskæringen. Sådan her. Og så klipper jeg denne her til. Så skal jeg have lavet spidsen. Og jeg kan faktisk lægge den på her på kanten. Fordi jeg skal have et lige snit op, der flugter min foldkant. Så får jeg den rigtige vinkel på spidsen af ribkanten. Det er også en god idé at tegne op, hvis man har svært ved at se, hvor den lige kant, den lige går op igennem. Sådan her. På den måde så har vi den rigtige vinkel, der kommer til at passe til halsen. Nu skal jeg have bearbejdet de her kanter. Dem vil jeg gerne lige have overlokket, inden jeg syr dem sammen. Så vi springer hen til overlokkeren. Jeg har indstillet min overlokker til en tretrådet overlock, det vil sige, at jeg har kun én nål i. Det er den højre nål, så jeg bare får en smal kant. Jeg skal jo bare lige have lukket de her små kanter af. Og for ikke at få en trådmasse herude i det, der bliver min nye spids, jamen så starter jeg hernede fra, og så vender jeg op i toppen. Så jeg kører lige op til nålene når ud over kanten. Og lige når nålene når ud over kanten, så stopper jeg. Sådan. Løfter, trækker lige et snus baglæns og vender, og så kører jeg ned over den samme kant igen.
Hvis man får trukket lidt for langt heroppe i spidsen, så kan man lige trække i trådene, så man lige strammer tråden op, så ikke man får en lykke af trådet synlig. Og så kører jeg simpelthen tilbage her og passer på, at min kniv ikke skærer min overlocker i stykker. Ikke min overlocker, men min overlock. Og på den måde, så har jeg nu en fin overlocket kant, og ikke noget trådfnuller heroppe i toppen. Det sidder hernede, som vil blive gemt helt hernede i sømmerummet. Det samme i den anden side. Lige ud til kanten med nålen. Sådan der. Løfter. Trækker lidt baglæns. Og vender en halv omgang. Sådan der. Ned med trykfoden. Strammer lige op. Jeg har lige her en lille lykke, der ligger herinde. Den vil jeg ikke have, når jeg er færdig. Se, nu kan jeg stramme den op. Sådan. Og så kører vi tilbage igen. Så har jeg nogle fine bearbejdede kanter, som ikke bliver grimme i brug. Så hopper vi tilbage til symaskinen. Så skal vi så have syet vores ribkant sammen. Det er lidt svært at se, om der er ret og vrang på ribkant, men jeg føler, at den her den har sådan ligesom en blød afrunding ud mod kanten. Det har den ikke på den anden side. Det synes jeg ligesom giver sådan en pæn ind mod halsen. Så jeg vælger at sige, at det er min ret side. Så skal vi have syet den sammen her midt for. Og der er det jo ret vigtigt, at vi får striberne til at passe over for hinanden. Så det, der kan hjælpe os her, det er simpelthen at placere en nål her vandret ned igennem en af striberne, så vi på den måde holder styr på, at de ligger oven på hinanden. Sådan her. Og så er det jo så med en centimeter sømmerum. Jeg bruger faktisk samme teknik som på overlockeren, så jeg vender ude i spidsen og kører tilbage. Stopper lige med nålen nede, så jeg kan få min knappenål ud. Der er ingen symaskiner, der er lavet til at sy knappenål. Og jeg stopper igen med nålen nede her, og så syr jeg turen tilbage. Så er det jo altid spændende, om vi har ramt, eller vi må på den igen. Det er ikke altid, den sidder i første hug. Men det gjorde den så. Super fin spids. Det er en god idé lige at tjekke, at vi ikke har fået noget snot, at vi har en fin rund hals. Så nu har vi vores midt for her, og jeg har min markering for midt bag her. Så er vi klar til at sy det på blusen. Og det er sådan lidt et etappeløb. Fordi vi har fuld fokus på den her spids helt lige. Her har vi også et sømmerum, som kører med en centimeter ned. Og det er her, vi skal sætte vores nål. Fordi der har vi en centimeters sømmerum. Og den skal jeg så parkere. Den skal jeg så placere her i min prik, hvor jeg har linjerne, der kører ned her. Så nål på nål, han har sagt nål ned i punktet, og så er jeg sikker på, at jeg har min midt for. Og så starter jeg simpelthen lige præcis i midten. Og syr op ad den ene side. Så det er meget vigtigt, at jeg har fokus på, at her starter jeg min søm. Og jeg skal jo sy lidt frem, og jeg skal hæfte. Og det er vigtigt, at min hæftesting ikke kommer bag ved mit startpunkt. Så der er fuld fokus på at have styr på hæftningen her. Jeg sætter simpelthen lige med håndhjulet nålen ned i mit punkt her. Sådan der.
og så lige et par sting frem og et par sting tilbage. Og igen, jeg er sikker på, at jeg ikke overskrider det første punkt, jeg har sat nålen i. Så har jeg så mit lille stræk i stoffet, jeg skal have her. Det er det samme flow, jeg havde, da jeg målte op til min ribkant. Og så er det så her, vi skal have tungen lige i munden, fordi vi skal jo sy med den samme afstand hele tiden, så ikke vi får noget slinger op til den her stribe. Det er en centimeter sømmerum, vi har. Og jeg kører egentlig bare et lille stykke op her, fordi lige nu har jeg bare fokus på at få lavet min spidspan. Så jeg afbryder sømmen her. Klipper lige min starttråd af, og så skal jeg så klippe mit hak ned til mit første sting, så jeg klipper igennem blusestoffet, ikke i ribkanten. Og helt ned til det sting, hvor jeg er startet. Sådan, helt ned og tæt på. Så er jeg så klar til at sy den anden side. Jeg lader egentlig faktisk stoffet ligge heroppe af den side, vi lige har syet, mens jeg placerer min nål ned i det første sting, jeg lavede før. Sådan her. Og så drejer vi turen rundt her. Og fordi vi har klippet vores hak, så følger halsudskæringen med. Sådan her. Og så er vi klar til at sy op ad den anden side. Og lige sørge for, at stoffet følger med herinde, at det ligger glat helt herind til nålen. Vi har nålen placeret i samme punkt, som vi startede op ad den anden side. Og så tager vi lige og prøver, om vi kan lave et forsigtigt hæft her. Et par skridt frem. Sådan. Og så kører vi igen lige lidt op ad denne her lange side. Et let stræk i ribkanten. Så er jeg spændt på at se, om vi har fået lavet en pæn spids. Så har vi en fin vinkel her. Der er ikke nogen tut eller krøller eller noget som helst. Og vi har den samme afstand fra striben og ned til kanten. Så er vi klar på at sy hele vejen rundt. Så jeg sørger for, at ribben den her ligger inde i blusen. Så er vi klar til at sy hele vejen rundt. Jeg har mit midtbag markering, som jeg skal have til at sidde fast her ved min midtbag hak. Og så er det altså derimellem, at jeg strækker min kant ud til. Husk, når I kommer forbi skuldersømmene, lige at vende dem ind på forstykket. Og igen, fuld koncentration på at holde den samme afstand til striben, så vi har et lige forløb, når vi ser på ribkanten her efterfølgende. Og jeg har lige fokus på min skuldersøm og få den vendt ind på forstykket. Og hak på hak, markering på markering. Nogen kunne måske blive fristet til at snuppe overlockeren til at tage turen rundt her. Det er selvfølgelig også tilladt, men jeg synes bare, man skal have fuld fokus på, at afstanden op til den første stribe, den er ens hele vejen rundt. Og det er altså nemmere at styre på symaskinen. Så kom vi rundt og mødte vores stikning her i den anden side. Og så tjekker vi lige rundt i halsen, om alt er, som det skal være. Fint og ens forløb hele vejen rundt her. Skulle man lige få sig et lille sving, at den sådan lige vil se bredere ud i stedet, så kan man jo lige gå ind og rette lidt til. For det er altså det, der giver det færdige, flotte resultat, at de ligger flot her. Så mangler vi lige at lave en overlock rundt. Så jeg hopper over til overlockeren.
Og her starter jeg nede fra spidsen, og jeg ligger min bluse nederst. Og igen, det er bare en tretrådet overlock. Det er rigeligt til kantning her. Sådan her, så fik vi overlocket hele vejen rundt. Og jeg kan godt lide, at til sidst er en afsluttende stikning her på blusen. Så den tager vi lige på symaskinen. Der starter jeg midt bag. Vi skal ikke have nogen hæfte samling hernede i spidsen. Den skal være i et pænt lige forløb. Så jeg starter midt bag. Som jeg her en far for sy på, så er det meget vigtigt, at alle de her syprocesser, I har overtransportøren slået til. Ikke at vi lige så, jeg kom lige så fint hen over min skuldersøm, og det er absolut overtransportørens fortjeneste. Jeg har et spor her på min trykfod, og det er den, jeg bruger at køre lige i rillen her, så jeg får en flot lige stikning. Nu skal jeg så ned i min spids, og hvis man har svært ved at se, hvor spidsen er, så vil tusen være en hjælp igen. Den er her. Så kan vi lige markere, hvor min spids den skal vende. Lige med, det er næsten ikke nemt i prikket stof her at se, hvilken prik der hører til hvad. Men det er godt, den har en anden farve. Det er lige en hjælp til, så jeg får vendt på det rigtige tidspunkt. Det kan være svært, når man kommer hen med trykfoden over og se, hvornår man er på det præcise sted. Så jeg kører hen til min prik og holder med nålen nede. Sådan der. Og så vender vi kajakken og op på den anden side. Så nåede vi rundt, og jeg kører lige et par centimeter hen over hinanden her. Fik vi lavet os en super flot hals. Et flot og rent billede. En spids, der går ned. Vi har nogle flotte spidser i vores forløb på ribkanten. Og den samme afstand hele vejen rundt. Super professionelt billede. Og det kan du også lave. Så er det bare lige at få nogle ærmer syet i og en sidesøm og lagt den op. Så er der en frisk t-shirt til i morgen. Rigtig god fornøjelse.